Kongelig marked i Munkebo. Jo, sandelig. Børnekrammermarked om eftermiddagen. Voksenkrammermarked om aftenen. Og så Munkebos smukke svar på Mary Donaldson. Og sandelig, Troels Nielsen i smoking. Det hele kædet sammen af Jens Østergaards melodiøse stemme. Se med her. Til. Det var dejligt, at I kunne komme. Skal vi ikke
Velkommen til, frøken Mary. Jeg er lidt i tvivl om, om jeg stadigvæk kan tale dansk, eller skal vi skifte til engelsk? Nej, jeg har fået lært rimelig det danske sprog. Men du er stadig lidt nervøs, ja? Lidt nervøs er man vel altid. Ja, okay. Mary, jeg skal lige høre. Du har jo lovet med en stor ære for mig og for hele bycenteret at hjælpe til med at trække en gevinst, nemlig det her Rock and Roll. Jeg formoder, at I selv skal deltage i parken. Ja, det skal jeg. Det skal du, ja. Og det er ikke nede på fodboldbanen, det er selvfølgelig op på de mere prominente rækker, ikke sandt? Jo, det er klart. Ja, det er klart. Mary, hvordan har du det med det danske sprog nu? Jeg er ved at blive rimelig fortrinlig med det. Men der kan godt være nogle misunderstandings sometimes. Ja, det er rigtigt. Det kan være lidt misforståelse. Jeg tror, hvis du lige kommer herover, du står lige ved siden af højtaleren. Det vil jo være katastrofalt, hvis de mister det ene ørefrygten. Jeg skal lige høre, at det er jo sikkert lidt overvældende at komme op til Munkebo, hvor der står så mange mennesker og står og tiljubler dig. Er Munkebo, hvad synes du om Munkebo? Jo, indtil videre det indtryk, jeg har fået, det er en dejlig by. Det er nemlig en rigtig dejlig by. Og jeg skal lige høre min egen personlige nysgerrighed. Jeg kan se, at verdenspressen står her rundt omkring. Lige en lille nysgerrig spørgsmål til de tiljublende. Hvad laver Frederik i aften? Han er på potterappen. Igen? Han har lige været i Egypten, og nu er han igen? Jamen, noget fornuftigt skulle han lave. Så skylder jeg måske at stille det spørgsmål, frøken Mary. Har de været på polterappen? Det vil jeg ikke udtale om. Det vil du ikke udtale om? Nå, men så kunne det være, at vi skulle invitere på polterappen. Nå, Mary, de har jo noget at være behjælpelige med at udtrække den her vinder af Rock and Roll. Det har de det helt okay med. Det kan du tro. Og nu skal de endelig sige til, hvis vi skal begynde at tale engelsk. Skal de holde tale til bryllup? Det må være en overraskelse til seerne. Det må være en overraskelse. Se, jeg vil famle herned og finde, ikke helt uplanlagt, en aktiv superpose. Og så vil jeg tage tre styks gavekort op her. Tre styks gavekort til Rock and Royal i parken. Og reglerne er følgende. Lige om lidt, så vil Marys yndige hånd putte sig ned i en aktiv superpose. Og vil famle rundt et øjeblik og røre lidt rundt i posen. Og op vil hun trække et navn. Og det navn, hun nævner, skal være til stede her på stedet. Hvis hun nævner en vinder, der ikke er her, krøller vi den sammen og siger... Vi siger, det var øvebøv. Ja, det var en god. Ja, det var øvebøv. Den var rigtig god. Se, Mary, vil lige være så venlig at rode lidt rundt i den her aktive superpose? Og det er spændende at se. Det handler om, det er altså billetter til Rock and Roll i parken. Og her er der et navn. Og vi skal jo lige, der er jo et spørgsmål med. Hvad er kronprinsens kælenavn? Og nu kunne jeg jo formode, Mary, at du kalder ham jo sikkert noget helt andet, end det vi andre kalder ham for. Men er spørgsmålet, eller svaret korrekt? Ja. Og svaret det er, det må vi gerne nævne nu. Pingo. Det er Pingo. Undskyld, frøken Mary, men kalder de ham noget andet? Det gør jeg da. Det gør du. Vi blænder lige ned for pressen et øjeblik. Vi skal lige høre, hvad kalder du Frederik? Ej, det kan jeg desværre ikke udtale mig om. Ikke for sådan en offentlig mente. Nå, okay. Ja, okay. Se, vi skal have et navn, og vi håber, sandt for dyden mig, Evbev, at vedkommende er til stede. Navnet, det er? Bjarne Arnli, Rosendalen 813. Bjarne Arnli, Rosendalen 813. Kom herop, Bjarne. Det er jo Roy Orbison med fuldskab, der kommer her. Mine damer og herrer, giv ham en ordentlig hånd. Velkommen til, Bjarne. Og satan i et håndtryk, du har, mand. Det var helt vildt. Nå, lidt mere diskret håndtryk til Mary, tror jeg, vi trænger til.
Så kan du bukke? Det er også kommet en dronning, der står der. Der er, jeg er faktisk lige ude, er det en eller to billetter, der er nede? Jeg skal lige have øjenkontakt med en livvagt. Troels, han står helt over ved sikkerhedsbilen. Er det en eller to billetter, der er i den her kuvert? Der er to billetter i den der kuvert. Tillykke, hvem skal med? Ja, det skal konen så. Det skal konen? Ej, du havde alle mulige. Prøv lige at se alle de kvinder, der står rundt omkring. Jeg var med dig i pakken, og så blev det konen. Ej, du er løjet. Giv Bjarne en ordentlig hånd. Det skal jeg ikke.